Hvad sker der til en forundersøgelse? Man kan sige, at alle patienter er jo lige velkomne. Og det allerførste, man gør, det er at lige undersøge, om der overhovedet er rimelig indikation for at operere den grå stær. Og det er selvfølgelig i samarbejde med patienten. Man går så videre med at spørge til patientens tidligere liv, det vil sige tidligere sygdomme, hvilken medicin de har fået og får, om de er overfølsomme for noget medicin. Og inden for øjenanamnesen og øjenforhistorien, der er det selvfølgelig vigtigt at vide, om der er tidligere øjensygdomme, om der har været problemer med synet eller øjnene tidligere, samsynet osv. Og det er meget vigtigt, at man får de ting, som patienten virkelig ved om det. Og om der er, hvilket brillebehov der er, hvilke ønsker man har til at bruge briller, eller om man har et fint med brillerne, eller om man synes, det er en pestilens at bruge briller, og om det har været svært at læse, eller svært at se på afstand og mellemafstand, hvilken livsstil man har. Og så går vi jo så over til det objektive, hvor vi simpelthen kigger i forskellige apparaturer, efter hvor meget grus det er, om der er forskel på øjnene, og om der er tegn på andre øjensygdomme. Og vi måler tryk og måler selvfølgelig syn, og måler patientens briller, og kigger dybt ind i øjnene, for at se, om der gemmer sig noget derinde af medicinske sygdomme eller øjensygdomme. Og hvis vi finder mistanke om noget som helst, som ikke er, som det skal være, så går vi mere i dybden med det. Men de fleste øjenpatienter er jo ofte rimelig raske, som skal opereres på grå stær, er jo rimelig raske i forvejen. Så det er ofte, det går ret hurtigt, men man skal stadigvæk fastlægge patientens behov. Når man skal finde ud af, hvordan man skal korrigere synet, hvis man har bestemt sig på operation på det ene eller på begge øjne, så skal man jo finde ud af, hvad der hjælper patienten bedst simpelthen, for det er jo kun patienten, det i virkeligheden drejer sig om. Og der er jo forskellige muligheder i dag, og vi har fået mange flere muligheder, end vi havde for få år siden. Vi kan jo vælge linser kun med en fokusafstand, for eksempel, hvor vi normalt stiller den til afstand, så folk ser på afstand, og så bruger de læsebriller og en brille til at se mellemafstanden med. Eller der kan også være tilfælde, hvor man beregner en stor bygningsfejl, det kan vi også gøre med linser i dag. Og der er en del mennesker, der gerne vil helt kunne undvære briller, hvis det er muligt, eller i hvert fald nedsætte behovet for at bruge briller, om ikke andet. Og det vil sige, at der er så mange forskellige behov, og inden for hvert behov er der så mange forskellige behandlingsmuligheder, så det kræver et meget avanceret apparatur at kunne give bedst mulig vejledning for at få den bedst mulige synstilstand efter operationen. Så hvis det viser sig, at patienten har behov for en linse, der for eksempel korrigerer bygningsfejl, en torisk linse eller en multifokal linse, som giver syn på 4 forskellige afstande, så går vi i gang med at lave nogle helt specielle undersøgelser, og der har vi jo veluddannede oftalmologassistenter og sygeplejersker, som kan lave en del af de undersøgelser, som vi ikke selv som læger skal foretage det hele. Men vi vurderer alle undersøgelserne og samler resultatet i et for patienten bedst muligt forslag.